Ah. Den er 50 meter nede. 60? Nej, den er sgu 70. Nej, den ved jeg sgu ikke. Den er kraftigt med 70 meter nede. Jo. Så er der 60 meter. 60? Ja, lad den nu komme op. Den er ikke pjattet med lys, Kimse? Nej, bare den ikke falder i, man. Så brækker jeg mig. Men sådan er det jo bare. Nyd det nu, du har jo fået. Det var jo kun bonus, hvis du fik mere. Det er rigtigt nok. Jeg vil eddermame gerne have den over 50, så du skal i havnen. Så der er noget godt ved, hvis det skulle gå galt. Det kan da ikke være 70 nede, for der er kun 55 dybt. Jamen, der kommer rød igen. Jamen, det er den. Nej, der er 20 meter nu, Nico. Så er der 15 meter. Vi kan se dem lidt. Pis. Den var 15 meter fra, den kunne ikke lide lyset. Yes, mand. Prøv at bruge den der skide hajkrum, hvis den er stor, så er vi nok nødt til at gøre det sådan, ikke? Altså, jeg gør alt, hvad jeg kan, Kim, men Ja. altså, det ved du godt. Jeg har ikke prøvet at bruge den hajkrum, hvis jeg tager den med den der gaf, og den er for stor, så ved jeg ikke, om jeg kan holde den. Det må vi tage. Lad os nu se, hvor stor den anden kommer op. Hvad? Lad os nu se, hvor stor den anden kommer op. Ja. Yes, mand. Der kan også være forskel på dem, altså. Ja. Altså på, hvordan de kæmper og sådan. Men det virker jo ikke sådan hysterisk, vil jeg sige. Nej. Det virker rimelig roligt. Den to
Den huggede. Kunne du mærke den? Den huggede, så gik der 5 sekunder. Så stod jeg bare og jiggede den. Så sagde det småkage. Men den huggede ved vej op. Okay. Stadig tæt ved bunden igen. Ja, Det er det med de store. den er 70 meter. Det kan da godt være, den piskede den skal være klar der, hvis jeg kunne putte det. Det var da 20 meter kortere end før. Jamen det er det, jeg vil sige. Den gik 20 meter kortere ned end før. Vi drejede 1.500 meter der, hvor vi fik den på i hvert fald. Er det rigtigt? Selvom jeg bakker. Ja. Ej, helvede mand. Men bare ro på, ikke noget ekstra pres og sådan Ej, noget. det gør jeg altid ikke. tager, jo, ikke? Har du sat den der lock på? Ja. 35 meter. Tror jeg nok. Så er der 25 meter. Så kan vi snart se den. Den er 15 meter.
sjov, Nico. Altså, du ved, jeg gør mit bedste. Men Ja, du ja. skal jo sørge for, at munden skal jo hen mod mig, ikke også? Jo, jo. Du må nok sparke lidt. Det er ikke fordi chicken sidder forkert i hvert fald, sådan som de skal. Jeg kommer højst sandsynligt bare op med hovedet, det gør ikke noget. Den bare ligger med hovedet op, ikke? Bare hovedet hen til mig. Så sparke lidt, så du kan få strammet hen mod mig. Nu går den nok ned om lidt. Ikke sikkert. Det er ikke altid, de gør det. Den sidder løst, mand. Ja. Så den ligger henne. Ja, den har fat. Du siger til, hvis du skal have hjælp, Nico? Du siger til, hvis du skal have hjælp? Okay. Skal jeg tage en krog i den også? Nej. Igen med at hive. Jeg kan altså ikke gøre det alene. Og tag stangen. Ja. Tag på krogen. Ja! Kom med knuden! Pikkeren! Ja. På knuden. Hvor satan, mand. Sådan, mand. Den er stor, den der. Sindssyg, mand. Det er mye biff, denne fighten. Åh, kæft, mand. Congrats! Tillykke, vel? Sådan, gutter, mand. Sådan skal det gøres, og det er jo... Fy faen, den er fej. Målbolden. Øj. Dumme svin. Du får den, Kim. Den var godt nok vild. Petter Anton. Sindssygt så tyk den er. Den er helt sygt fet. Jeg sgu da ikke med. Den er jævlig fet. Den er 1,52. Det er en 50 kilos. Den er tyk, mand. Den vejer mere end 50.